Hej YouTube. I dag vil jeg vise jer, hvordan I laver penge på RuneScape. Først skal I åbne jeres RuneScape. Så skal I se Play Now, som jeg allerede godt ved. Ja, så skriver I jeres e-mail, hvis I er efter november den 24. 2010, eller jeres navn, hvis I er under november 2010, 24. Så skriver I jeres navn. Jeg bliver nødt til e-mail. Godt, så. Og jeg er så hjemme med Høbler, som faktisk er den penge med. Okay, I skal have 7.500 Will of Water og 2.000 Clean Tamarind, eller mere eller flere, hvis I har penge nok. Men det havde jeg ikke, for jeg har skæmmet min tasse 2 gange til udlåning. Men så skal I bare lave den der. Ja. Og det går sådan set hurtigt. Som vi ser. I kan lave sådan 2.000 på en halv time, hvis det skal være. Jeg lavede 1.000 på 15 minutter. Men I skal huske at tage public af, hvis I vil lave mange, fordi hvis der er nogen, der skriver det, så waste of XP, nej, waste of cash, mener jeg. Det er jo ikke XP det her. Nemlig ingen XP. I kan også godt lige se mine levels, de er ikke så gode. Flashing, det var jo kedeligt. Man tjener ikke sådan rigtigt. Men det var det for i dag. Men vi ses. Nå ja, der er også lige kommet nye ting. Loyalty points. I kan få emotes. Jeg har fået catfight. Emoten. Catfight. Og titlen. Se. Lady. Lady, det er fordi jeg er en pige på RuneScape, og den skal aldrig nogensinde skiftes. Det var også en fejl. Jeg skulle købe samme tøj som ham der. Se, nu er du catfighter. Men det var det. Se YouTube!